kandidatstuderende i psykologi ved Københavns Universitet. Og så er jeg ansat ved virksomheden I-Notch. Jeg vil rigtig gerne tale mere lidt om notching. Det vil jeg gerne gøre gennem to punkter. Det første hedder, hvad er notch? Og det andet hedder, hvordan virker notch? Det rigtig irriterende ved notch, det er, at det er både et verbum og et substantiv, så jeg har brugt rigtig meget tid på at finde ud af, om skal jeg skrive et notch eller notching. Så jeg valgte ingen delene. Notch er et koncept, der kommer fra 2008 fra bogen af samme navn, som er skrevet af adfærdsøkonomen Richard Thaler og juristen Cass Sunstein. Notch, det er en tilgang til at ændre folks adfærd. Og det, der er særligt ved notch, det er det menneskesyn, som man tager udgangspunkt i. Meget lovgivning og sådan organisatoriske forsøg på at påvirke folks adfærd tager udgangspunkt i sådan et økonomisk syn på mennesker, hvor man ser på menneskerne eller mennesker som værende the economic man, som i aften er repræsenteret af Spock fra Star Trek. Spock, han er rationel, og han er nyttemaksimerende. Det betyder, at det er, når Spock han skal træffe en beslutning, så vejer han hårde økonomiske incitamenter, som for eksempel, hvor lang tid tager ting, hvor meget koster det, hvor besværligt er det. Og det er sådan set det. Det der er, det er, at mennesker er ikke så meget ligesom Spock. Vi tager en masse intuitive beslutninger, vi har begrænset opmærksomhed, vi ligger under for en masse systematiske fejl i tænkning. Nu vil jeg godt lige undskylde til alle Star Trek-fans i lokalet. Jeg har kun set den nyeste Star Trek-film, fordi Benedict Cumberbatch er med. Et notch, det er simpelthen det, der påvirker menneskers adfærd, uden at påvirke Spocks. Så hvis vi for eksempel vil have folk til at ryge mindre, så kunne vi hæve afgifterne, så vil mange mennesker holde op med at, eller måske ryge mindre, men Spock vil også inde i sin lille økonomiske formel hæve prisen, det koster ham at ryge, og vil derfor være tilbøjelig til at ryge mindre. Det tæller altså ikke som et notch. Hvad der kunne tælle som et notch, vil være, hvis vi gjorde cigaretpakkerne rigtig, rigtig kedelige at se på. Det påvirker ikke Spock overhovedet. Han er fuldstændig ligeglad. Det påvirker ikke de hårde økonomiske incitamenter. Det tager ikke mere tid, eller bliver dyrere at købe cigaretter. Men mennesker, vi gider ikke rigtig købe ting, der ser kedelige ud, så vi kunne være tilbøjelige til at ryge mindre. Gætter jeg på. Det var simpelthen den sådan hurtige tommelfingerdefinition på notch. Noget, der påvirker mennesker, men ikke påvirker Spock. Nu vil jeg gerne snakke om, hvordan notching virker. For det er det, jeg synes, er det rigtig, rigtig spændende. Notching virker ved, at man så at sige ærer mennesker med hårene og tænker på, hvad det er for nogle små skønhedsfejl, som er i vores tænkning. Det vil jeg gøre gennem nogle eksempler. Mit første eksempel handler om affald. De fleste af os er ret enige om, at det der med at smide affald på gaden, det er en rigtig, rigtig nederen ting. Alligevel, så sker det. Der er en masse affald, der ender på jorden. Det kan man gøre noget ved det her simple lille notch, som er lavet af Pelle Guldborg Hansen og studerende fra Roskilde Universitet. Det notch her kan, det er, at det hjælper vores opmærksomhed, fordi at skraldespanden der i den sådan panggrønne farve, den er fremtrædende, eller det man på engelsk vil kalde salient. Det gælder også ting, som vi ikke har set før, høje lyde, faresignaler, røde lamper. Den fanger vores opmærksomhed. Samtidig så er fodsporene der, de er handlingsanvisende, de svarer på spørgsmålet, hvad skal jeg gøre med det her cigaretskod? Så når vi går hen ad gaden, og ikke ved, hvad vi skal gøre med vores cigaretskod, og ikke har smidt det endnu, så er det lettere at få øje på den der klare pangfarve i den grå jungle, så at sige. Min næste historie handler om, at mennesker er sociale væsener. Det her det er et billede fra et amerikansk firma, der hedder O-Power, som hjælper folk med at spare på deres elektricitet ved at sende dem en månedlig rapport, hvor man får at vide, hvordan man ligger i forhold til sine naboer. Og det resulterer så i, at folk, der er indrulleret i det her program, de sparer sådan cirka omkring 2% mindre strøm, end dem, der ikke er. Det lyder måske ikke så meget, men hvis man ruller det ud over sådan en 15 millioner hjem, så bliver det faktisk en ret stor besparelse i CO2 og i penge. Og vi har masser af andre eksempler på, hvordan det her med at fortælle folk, hvad majoriteten andre mennesker gør, det er rigtig, rigtig kraftfuldt i forhold til at påvirke deres adfærd. Det går dog begge veje, så hvis man gerne vil have folk til at holde op med at gøre noget rigtig, rigtig dumt, så skal man lade være med at sige,
alle andre gør noget rigtig, rigtig dumt. Kunne du ikke lade være med det? Min næste historie handler om i morgen. I morgen er for os mennesker simpelthen det bedste tidspunkt at tage hårde og nederen opgaver, som for eksempel motion, arbejdsopgaver, selvangivelser, samtaler, der starter med, at vi skal lige snakke sammen. Det kan mit fremtidige jeg tage sig af. Det gider jeg ikke gøre i dag. Det kan man heldigvis udnytte på en rigtig smart måde. Det er der en svensk forsker, der hedder Anna Bremann, der har udnyttet til at få folk til at give mere til velgørenhed. Det hun gjorde, det var, at hun bad folk om at committe sig til at hæve deres månedlige indbetaling, enten i dag eller om 2 måneder. Og det hun fandt frem til, det er, at folk, der fik lov til at committe sig, de committer sig på samme tidspunkt. Dem, der giver mere om 2 måneder, de gav i gennemsnit 7 svenske kroner mere, end dem, der skulle give nu. Simpelthen bare ved at tillade dem at outsource det til deres fremtidige jeg. Mit sidste eksempel er et af mine personlige yndlingsnudges, som handler om organdonation. Det, som folk, der arbejder med organdonation, de godt ved, det er, at vi synes generelt næsten alle sammen, 85% cirka i Danmark, at organdonation er en rigtig, rigtig fed idé. Der er desværre ikke lige så mange af os overhovedet, der er med i tilmeldt donorregisteret. Det har noget med standardindstilling at gøre. Basically, hvor kører toget hen, hvis folk ikke gør noget? Og lige pt. Så kører toget til ikke medlem af donorregisteret. Man kunne jo så vælge at løse det her problem ved at skifte sporet, så toget, når folk ikke gør noget, kører til medlem af donorregisteret. Men det vil også være lidt tavligt. Det vil gå ud over dem, som ikke ønsker at være medlem af donorregisteret. Det vil være at vende den her status quo bias, som vi kalder den, om. Og det synes vi jo ikke helt er optimalt. Heldigvis er der en ret elegant løsning på det her problem, som er det, man kalder prompted choice, eller udbedt stillingstagen. Det er lidt ligesom, når man prøver at lukke sit PowerPoint-show, uden at have gemt det, så får man sådan en prompt her, hvor man bliver spurgt, vil du gemme det eller ikke? Det har man forsøgt sig med i England, hvor man i forbindelse med, at folk fornyer deres kørekort, spørger dem, om de vil melde sig ind i donorregisteret. Og det har haft rigtig, rigtig gode resultater. Som viser, at hvis man rullede det her ud, hvilket man selvfølgelig begynder at gøre, så vil det resultere i omkring 96.000 ekstra registrerede i donorregisteret hvert år, som jo er en ret pæn slat. Så i den her situation, så kan man sådan set direkte fjerne den her bias ved hjælp af prompted choice. Nudging virker altså, fordi vi arbejder med menneskelig tænkning og ikke går ud fra, at mennesket er Spock. Som lille afslutning vil jeg snakke lidt om tyktarmsundersøgelser, som jeg har fået at vide er rigtig, rigtig nederen og gør ret ondt. Det, man har fundet ud af ved at undersøge tyktarmsundersøgelser, det er, at vi mennesker vi husker bedst højdepunkter og afslutninger. Så hvis man i stedet for at afbryde undersøgelsen så hurtigt man kan, lige efter den har været mest smertefuld, så kan man forlænge den en smule. Det virker rimelig absurd. Men den slutter mindre smertefuldt, hvilket resulterer i, at folk husker oplevelsen bedre og er mere tilbøjelige til at vende tilbage. Fordi mennesker husker slutninger. Så med det sagt, tak for jeres opmærksomhed.